Sigmund Freud blev født i 1856 i den østrigske by Freiberg. Vi regner i dag Freud for at være en af de største personer inden for psykologiens verden. Vi snakker alle Freud i vores hverdag på den måde, at hver gang vi f.eks. snakker om, at en person er en kontrolfreak, eller når vi spekulerer over meningen med vores drømme, er det i virkeligheden Freuds tanker, der ligger bag. Freud var intellektuel, excentrisk og til tider endda en narkoman, og historiens forhold til Freud er meget komplekst. På den ene side hylder vi ham, og på den anden side har der altid været en massiv kritik af Freud og hans metoder. Freud måtte igennem hele sit liv kæmpe for alt, hvad han havde kært, selvom omverdenen i form af alt fra økonomiske vilkår, kritikere, tidligere venner, familie, nazister forsøgte at stoppe ham. Og selv i dag beskyldes han for både at have været mandschauvinist og uprofessionel. Men det var ham, der for første gang i historien satte fokus på, at man faktisk kunne behandle sindslidende personer, og det lykkedes ham at starte en videnskab, der trækker tråde helt indtil i dag. Velkommen til Freuds kamp. For at forstå Sigmund Freuds udforming af psykoanalysen har vi først analyseret det samfund, han levede i. Vi har især kigget på Freuds tid i Wien, som var omkring år 1890. For at forstå, hvorfor der overhovedet var behov for, at Freud udformede psykoanalysen, har vi set på datidens kvinder og deres rolle i samfundet. På dette billede ser vi Sigmund Freud og hans forlovede Martha Bernays 40 dage før Freud tager på studietur til Paris. Når man ser nærmere på billedet, er det påfaldende, at beklædningen er meget dækkende og konservativ. Når man ser på flere billeder af datidens mode i Wien, er det et træk, der går igen, at kvinderne er meget dækket til, og når man kigger på dette maleri af Giuseppe de Nicis, der er malet omkring år 1880, og mange andre lignende malerier af huskvinder, der stiger ud af vinduet, er der altså visse træk, der går igen. Dette passer godt overens med datidens samfund, da det sene 1800-tal markerer slutningen af den meget puritanske viktorianske tidsalder. Et hvert udtryk for seksualitet var bandlyst, og man diskuterede aldrig private anliggender i det finere borgerskab. Professionel terapi var nærmest ikke eksisterende, og mennesker med psykiske problemer havde ingen mulighed for effektiv behandling. Personer med psykiske lidelser blev tidligere behandlet som uværdige og udstødte. De undergik forskellige behandlinger, der til tider var grænsende til det barbariske. Dette inkluderede varme og kolde bade, spændetrøjer, fastlåsning, og i nogle tilfælde blev der endda gjort brug af hjerneoperationer, der ofte endte i døden for patienten. Som det ses på denne graf, der er baseret på data fra Mark S. Michaels studie On the Disappearance of Hysteria, skrevet i 1993, var der i 1890 et stort opsving af antallet af hysteriske kvinder. Lægevidenskabens holdning til sindslidelser var præget af positivismens fremkomst, og således udtrykker professoren B.G. Jeffers i sin bog Safe Counsel fra 1895 tendensen blandt lægevidenskaben på daværende tidspunkt, hvori man forsøgte at forklare psykiske lidelser som følge af degenerationer og anså psykiske lidelser som fysiske sygdomme, der krævede fysisk behandling. Some healthy and pleasant employment should be urged upon women afflicted with this disease. Avoid excessive fatigue and mental worry, also stimulants and opiates. Plenty of good food and fresh air will do more good than drugs. Her ses den franske behandlingsform fra 1860, hvorpå man forsøgte at kurere hysteri ved en fysisk behandlingsmetode. Denne behandlingsform kan forklares alene ved valget af ordet, der beskriver lidelsen. Hysteri, som kommer fra det græske hystera, der betyder livmoder. Og folk i videnskaben troede i lang tid på, at hysteri skyldes lidelser i livmoderen. Denne tendens til at forstå psykiske problemer som et fysisk onde beskrives også meget godt i det personlige brev, sendt fra Emile Dubois til kollegaen Ernst Brugge, der senere blev Freuds lærer. I 1842 sendte han brevet. Brygge og jeg svor en hellighed på at demonstrere denne sandhed. Ingen andre kræfter end de almene fysisk-kemiske er aktive i organismen.
Det var i denne situation, Freud befandt sig, da han i 1886 begyndte at behandle patienter med en simpel, men effektiv metode. Han lyttede. Det at lytte til en patients livshistorie var en helt ny metode at behandle på. Freuds mål var at få sine patienter til at tale om alt mellem himmel og jord. I Freuds arbejdsværelse kunne der snakkes om alt, men i stedet for at have en samtale blot ansigt til ansigt, havde han en diva, hvorpå patienten lå, så de på den måde ville føle sig trygge. Hans teorier bag var banebrydende. Han udviklede en helt ny måde at forstå mennesket på. Freud mente, at det ubevidste var et sted, hvor vi aflejrede konflikter og smertefulde erindringer, som senere kunne komme til udtryk i vores liv. Freud var overbevist om, at hvis han kunne få sine patienters undertrykte erindringer frem, ville de være nødt til at konfrontere dem og på den måde besejre dem. Derved mente han, at patienterne ville blive fri for deres fysiske symptomer. Til at starte med blev hans metode mødt af voldsom kritik, og man kaldte ham for alt fra en kvaksalver til uprofessionel. Freud tilbragte det meste af sin barndom i Wien. Han var søn af en uldhandler, der blev udkonkurreret og ruineret af Østrigs industrialisering og finanskrakket sorte fredag i 1873. Han var en yderst talentfuld elev, og i 1882 begyndte han sit arbejde på Wiens hospital, Allgemeines Krankenhaus, hvor han i løbet af de næste 3 år blev erfaren inden for området neurologi, hvor han også senere ville møde sin kone Martha, som han gik hen og fik 6 børn med. Freud ville gerne opnå rigdom og berømmelse, og i en tid søgte han at finde denne i det stimulerende stof, kokain. Han lavede flere udgivelser omkring kokain og indtog også stoffet selv. I denne periode sendte han flere breve til Martha under påvirkning af kokain, og det er blandt andet i disse breve, at man sidenhen har fundet belæg for, at han skulle være en mandschauvinist. Ved dig, min prinsesse, når jeg kommer. Jeg vil kysse dig helt rød og made dig til svulmer. Hvis du er næsvis, skal jeg lære dig, hvem der er den stærkeste. En blid lille pige, som ikke spiser nok, eller en stor vild mand, som har kokain i kroppen. Under min sidste alvorlige depression tog jeg kokain igen, og en lille dosis løftede mig op til de mest pragtfulde højder. Jeg er just i færd med at samle litteratur sammen til en hyldestsang til dette magiske stof. Hertil er det dog vigtigt at pointere, at Freud i 1880 oversatte en bog af den engelske filosof og nationaløkonom John Stuart Mill om kvindefrigørelse og socialisme. Herved var han altså selv med til at udbrede nogle af århundredets mest progressive tanker om kvinden i samfundet. I 1886 åbnede Freud sin egen praksis, hvor han undersøgte særligt hysteriske patienter. I starten anvendte han konventionelle metoder, men skiftede hurtigt over til hypnose. Freud opdagede i sit arbejde, at patienterne oftere kom sig, når de var bevidsthed under behandlingen. Og det var sådan, at han udviklede psykoanalysen i 1896. Der var meget af hans arbejde, der var yderst normbrydende. Således var det utænkeligt i det viktorianske Wien at tale om seksualitet i barndommen, kvinders seksualitet og seksualitet i det hele taget. På dette område var Freud i høj grad med til at ændre befolkningens mentalitet i forhold til særligt kvinders seksualitet og det, at barndomstraumer kunne påvirke et individs liv. Også Freuds senere arbejde med drømme var banebrydende i datidens samfund. Før Freud blev drømme set på 2 måder. Enten som profetier om fremtiden, eller som værende fuldstændig ligegyldige. Freuds arbejde med drømme og hans udgivelse af Drømmetidningen i 1899 betød, særligt senere hen, at man nu kunne se på drømme som videnskabelig materiale, da Freud mente, at han ud fra sine patienters drømme kunne fortælle noget om undertrykte tanker og følelser. Da hans bog kom ud, fik den dog en hård medvind, og kritikere udtalte således. Freudianism is digging down into the sewage of our moods and appetites, dreams and passions. Dr. Freud lives in the fairyland of dreams among the ogres of perverted sex. His theories lend themselves with terrible ease to the uses of ignorance and quackery. Freuds tanker var skræmmende for det meste af befolkningen, og således udtaler han selv om sin modgang. There followed a period of absolute helplessness. At that time, I would gladly have dropped the whole thing.
Perhaps I persevered only because I had no longer any choice of beginning something else. Freuds arbejde begyndte dog stille og roligt i højere grad at blive anerkendt. I løbet af den første halvdel af 1900-tallet fik Freud opbygget sig en tilhængerskare. Det startede med ganske få medlemmer, men i løbet af resten af Freuds liv udviklede psykoanalysen sig til en videnskab, der spredte sig ud over det meste af den vestlige verden. Nazismens indtog i Østrig satte dog en stopper for dette. Nazisterne anså psykoanalysen for at være en jødisk videnskab, og den blev derfor hurtigt forbudt. Man brændte i stor stil Freuds bøger, og efter pres fra sine kollegaer og venner, måtte en modvillig Freud se sig nødsaget til at flygte til London i 1938, efter at hans datter var blevet forhørt af Gestapo. På dette tidspunkt havde Freud dog et skræntet helbred. Han havde gennem det meste af sit liv været en storryger af cigarer, og han døde af kræft i kæben i 1939, langt væk fra hans elskede vin. Vi har senere undersøgt det historiske grundlag for, at Freud kunne udforme psykoanalysen. Her tog vi på Københavns Hovedbibliotek for at undersøge kvindesituationen og barndommens betydning i romantikken, da vi ved, at dette sammen med naturalismen og positivismen har ligget til grundlag for psykoanalysens konstitution. I romantikken var det naturen, der var idealet. Og i og med, at det var naturen, der var idealet, blev samfundet og det samfundsskabte anset for at være unaturligt. Man mente altså, at manden han var blevet perverteret af koldsindede beregninger, hvorimod kvinden og barnet med deres spontanitet og følelser var idealet. Det betød, at man ændrede den måde, børn blev opdraget på. Nu interesserede man sig ikke kun for deres uddannelse, men interesserede sig også for deres velvære, deres følelser og andre bløde værdier. Også for kvinden ændrede det sig. Man så nu kvinden som noget mere uopnåeligt, et ideal. Hun var man kan sige, hun var i harmoni med sine følelser, og hun var til stede, når manden han havde brug for oprejsning for, hvad han havde oplevet på arbejdspladsen. Nu, der var der et problem med dette, eller med småborgerskabets familiestruktur. Og det var, at kvinden, hun på sin vis blev tilsideset. Fordi hvis kvinden ville opnå en social tryghed, så var hun nødt til at gifte sig, og på den måde give afkald på hendes egen personlige frihed og følelser. Efter romantikken kom som bekendt den naturalistiske bevægelse, som slog igennem omkring 1860, altså under Freuds tid. I denne periode overtog man romantikkens interesse for følelseslivet ved at beskrive de enkelte følelser som nedarvede instinkter og reflekser. Overdrevne eller perverterede følelser blev af mange ført tilbage til fejl i arveanlægget, den såkaldte degeneration. Det var dette, der førte til lægernes mangelfulde behandling af de hysteriske kvinder og sindslidelserne, da de forsøgte at beskrive psykiske problemer som fysiske. Vi tog på biblioteket for at undersøge dette. Hvorfor det altså lige præcis var psykoanalysen, der løste dette problem. Behov for psykoanalysens konstituering skal findes i subjektets krise i en tvivlsverden. Det kapitalistiske samfund stiller stadig flere modstridende krav til en teamsfærens funktioner. Og det humanistiske subjektsopfattelse lod ikke til at afhjælpe dette problem. Tværtimod, jo mere man mente, at der måtte være et uperverteret væsen i mennesket, jo mere blev man i tvivl om, hvad dette bestod i. Der var derfor behov for et nyt forståelsesgrundlag til reorganisering af en teamsfærens funktioner. Og i løbet af 1800-tallet var der flere, der forsøgte at løse dette. Blandt andet eksistentialismen, der forsøgte at bevare den humanistiske subjektsopfattelse, men også medicinsk forsøgte man at definere problemer, så man kunne skabe en normaliserende praksis. Der var dog flere punkter, hvor psykoanalysen for alvor trak fra. Først og fremmest besad psykoanalysen den evne til at kombinere naturvidenskabelig teori og praksis, mens det bibeholdt et ideologikritisk sigte. Selvom Freud levede for en menneskealder siden, kan man ikke komme udenom, at Freud var en kæmpe skikkelse i 1900-tallet. Og selv i dag er hans provokative teorier stadig en stor del af psykologien, neurovidenskaben og vores kultur. Og når snakken falder på vores opfattelse af sindet,
tilskriver man ham at have startet en sand revolution. Selvom mange af hans teorier sidenhen har vist sig forkerte, vil Freud for altid have ændret vores verden. Hvorfor? Det 20. århundrede er ofte blevet kaldt for Freuds århundrede, og det er der bestemt god grund til. Hans udgivelser var som håndgranater i datidens samfund med kontroversielle titler såsom drømmetydning, hverdagslivets psykopatologi, totemmer, tabu, fortrængningen, det ubevidste og om den kvindelige seksualitet. Alle var med til at ændre mentaliteten i befolkningen, og specielt efter hans død. Freuds arv ses endnu i dag, særligt i den vestlige kultur, og hver dag slynges freudianske begreber ud, såsom mor- og farproblemer, ego, jeget, dødsønsker, forsvarsmekanismer og det såkaldte freudiansk slip. Om det siger psykologen og Freud-kritikeren John Killstrom. Mere end Einstein eller Watson og Crick. Mere end Hitler eller Lenin, Roosevelt og Kennedy. Mere end Picasso, Eliot eller Stravinsky. Mere end The Beatles eller Bob Dylan har Freuds indflydelse på den moderne kultur været dyb og langvarig. Ikke alt, hvad Freud har efterladt sig, berømmes i dag. Således viser denne konklusion noget i 1996 af psykologisk videnskab, at der er bogstaveligt talt ikke noget at sige, videnskabeligt eller terapeutisk, til fordel for hele det freudianske system eller nogen af dets stormer. Freuds videnskabelige teorier anses altså for at være næsten uanvendelige i den akademiske verden i dag, og flere af hans teorier er endda blevet bevist skadelige for dele af befolkningen. Og særligt hans teorier omkring penismisundelse anses i dag for at være latterlige og hånes derfor ofte af feminister. En klassisk fejl, der fremhæves igen og igen, er, at Freud manglede empiriske beviser for sine antagelser, og der findes i dag mange eksempler herpå. Der er for eksempel ingen beviser for, at drenge skulle være seksuelt tiltrukket af deres mødre og havde deres fædre. Og ligeledes virker hans teori om at homoseksualitet skulle stamme fra afvigende psykologiske forhold i familien, og at homoseksuelle skulle kunne helbredes med psykoanalyse, i dag latterlige. Hans teori om, at kun modne kvinder kan opnå orgasme via vaginal sex, virker for os i dag latterlige. Hele hans teori omkring det, at mennesket går igennem sådanne orale, anale og ødipale faser, kan man heller ikke finde belæg for. Sådan findes der et hav af lignende punkter, hvor Freud virkelig tog fejl. Og man kan endda diskutere, om der ikke findes mere effektive metoder end psykoanalysen, for eksempel Skinners adfærdsterapi. I dag bruger kun 1 ud af 20.000 amerikanere den freudianske psykoanalyse som behandlingsmiddel, og således kunne man tro, at Freud var en ren demagog og hans teorier uden hold i virkeligheden. Det er dog vigtigt at huske på, at Freud døde for en menneskealder siden, og selvom vi i dag ved, at han på flere punkter tog fejl, er det vigtigt at huske, at han satte mange tanker i gang, der før ikke eksisterede. Meget af nutidens arbejde er baseret på hans tanker, og selvom man f.eks. er gået væk fra hans modeller i psykologi og mange andre områder, er dette sket gennem enten finpudsning eller udvikling af nye teorier. Skønt Freud altså på mange områder tog fejl, viser det sig dog, at han faktisk ofte havde ret. Han havde således ret i sin påstand om, at vi ikke er herre over vores eget sind. Han viste, at den menneskelige erfaring, tanker og gerninger ikke bestemmes af vores bevidste rationalitet, men af irrationelle kræfter uden fra vores bevidste opmærksomhed og kontrol, der kunne forstås og kontrolleres af en omfattende terapeutisk proces, som man kaldte psykoanalysen. Og selvom Freud ikke var den eneste, der havde gjort sig denne tanke, var det ham, der videreudviklede idéerne og opfandt behandlingsformen, hvor patienter kunne tale frit fra leveren. Således er det umuligt i dag at betvivle eksistensen af det underbevidste. Freuds tanker og minder er også i dag fortsat relevante og interessante. Vi ved i dag, at erindringer er selektive, og at de ændrer sig, når vi prøver at huske dem. Også Freuds bud på forsvarsmekanismer er det i dag svært at anfægte, og de fleste er enige om, at vi kan bruge af disse mekanismer i hverdagens liv. Freud derimod skrev følgende i et brev fra 1935 til en amerikansk mor med en homoseksuel søn. Jeg samler fra dit brev, at din søn er homoseksuel. Jeg er meget imponeret over det faktum, at du ikke nævner dette udtryk i dine informationer om ham. Må jeg spørge dig, hvorfor du undgår det? Homoseksualitet er visselig ingen fordel, men det er ikke noget at skamme sig over. Ingen last, ingen degenerering.
Det kan ikke betegnes som en sygdom. Vi anser det for en variation af en seksuel funktion, produceret af en anholdelse af seksuel udvikling. Mange meget respektable individer fra antikke og moderne tider har været homoseksuelle. Flere af de største mænd blandt dem. Platon, Michelangelo, Leonardo da Vinci osv. Det er en stor uretfærdighed at forfølge homoseksualitet som en forbrydelse, og en grusomhed også. Hvis ikke du tror mig, læs bøgerne Havelock Ellis. For at opsummere var Freuds mest åbenlyse betydning for samfundet at ændre den måde, man ser og behandler psykisk sygdom på. Han indgød de psykisk syge nyt mod, i det der før Freud var ringe behandlingsmuligheder for dem. Ydermere har hans arbejde trukket tråde helt til i dag, og han har både været idémanden bag en helt ny videnskab, psykoanalysen, som i dag er udviklet til mange konkurrerende skoler. I det daglige arbejde i psykiatrien, filosofien og psykologien støder behandlere dagligt på psykoanalytiske problemstillinger. Og skønt langt fra alle hans teorier var brugbare, benyttes resultaterne fra hans arbejde i dag inden for mange videnskaber og endda i vores dagligdag. Freuds arbejde med seksualitet har haft en afgørende betydning for historien, i det at man i samtiden i det viktorianske samfund i store træk undertrykte seksualitet. Og her var Freud med til at ændre holdningen til seksualitet i almindelighed, og særligt hans arbejde med kvinders seksualitet var banebrydende, da man før Freud knap nok anerkendte, at kvinder besad en sådan seksualitet. Freuds tanker har også haft betydning for opfattelse af vores barndom, i det han udbredte ideen om den gode barndom og barndommens betydning for vores liv generelt. Selvom Freud i sin samtid måtte kæmpe for alt, hvad han havde kært for at nå frem til dette, endte han i sandhed med at blive en af 1900-tallets kæmper, der ændrede historien for altid.